Og lad os se om den rutinerede herre kan holde hovedet koldt i den her situation. Magdal Hente udplacerer Mathias Ottsen. Hyseni til Sheriff. Skal han ikke bare ind og trykke på her? Det gør han også. Se, flot scoring. Han er lige for sat tempo som her. Så er de altså farlige. Gajekos hælder den der bold i mål. Et mønsterangreb fra Sønderjyske. Lad os se, om han er lige så kold fra pletten. Hyseni brænder, men er over returen. Udspark her fra Mathias Ottsen. Det kan nemt give en stor mulighed. Lyng klasker den der ind forbi. Solrød keeperen. Går til bolden her. Mulighed for at gøre det til 6-0. Og det gør han stensikkert. Og det er for travlt, hvis de skal nå samme cifre som det Randers. FC er i gang med, at de fører 9-0 i deres pokalkamp. Men de kan da gøre et forsøg her. Mulighed for 7-0. Ja, så lykkes det. Få sekunder efter. Og det er Ramani.